Nå, ja, jeg går bare fra pige til dreng. Nej, tak. Vi er fra de Ej, prøv fucking at farlige se, zoner, hvor mand. man satte filter på. Nå, nej, det er sådan, at vi ser Det kan ikke passe, jeg er så hvid. Pakket ind, så det ikke smelter. Oh. Jeg skulle du mente noget andet. Kan vi få Kan lov? vi få hjælp? Kan jeg godt få lov til at smage mangosorbet? Ja. Tak skal du have. Jeg kunne godt tænke mig at smage... Ja. Og nu det er godt. Sig det til den. Jeg ved det ikke. Men jeg... Tak for det. Må jeg godt smage? Du skal bare smage det hele. Lad os tage det på række, ikke? Ja. Undskyld. Jeg er bare virkelig ubeslutsom. Har I ananasis? Baklava? Yes, baklava? Yes. Baklava. That's... She's a freaky girl. Ej, Jeg kan ikke lide at sætte. Did you like the baklava? Oh. Tak. Jeg tror bare, jeg skal bede om... Men må jeg lige smage Nutella-kiksen først? Tak skal du have. Tak. Jeg har valgt. Hov. Ja, det er Hvad fint. bærer med Nutella-kiksen? Vi bærer en kugle. En kugle. Hvad vil du have? Tror du godt, skal jeg lige spørge hende om noget? Om jeg kan være besværlig? Ja. Okay. Okay. Tak, Bruce. Så har jeg også marcipanpistache. Jeg har et spørgsmål. For jeg ikke spise 2 kugler. Vil jeg godt kunne fordele en med 2 smage? Ved du, hvad jeg Bare tag mener? 2 kugler. I don't want to. Jo. Vi må desværre ikke gøre det. Bare tag 2 kugler. Kan jeg få soft ice og godt chokolade på det? 2. Er det ikke det? Okay, ved du hvad? Nutella kiks, og så den der, jeg lige smagte lige før. Ja, yeah. Something like that. I hvert fald tak. Ej, den er for god. Er den god? Det er sukkermoren. Okay. Prøv lige at se. Jeg sige noget, som nettet og ikke må vide. Tivoli-creme? Ja. Ej, vi nåede det lige. Men der kom lige mange. Det fik vi. Ja. Ej, tak skal du have. Tak skal du have.